Hej, jeg hedder Charlotte Wittendorf. Fordi at jeg selv har været igennem et langvarigt stressforløb, og fordi at jeg selv har fundet vejen ud af stress, er jeg meget passioneret omkring at dele det med andre. Jeg har oplevet masser af stresssymptomer. Jeg har oplevet en krop, som larmede mere og mere. Og jeg oplevede på et tidspunkt i perioder, at min krop blev lagt ned. Jeg fik nogle migræneanfald, selvom jeg aldrig nogensinde tidligere har haft problemer med migræne. Jeg havde også et blodtryk, som galopperede derudad, og jeg fik ordineret mere og mere medicin. Jeg opsøgte speciallæger, fordi jeg havde spændinger. På et tidspunkt blev jeg faktisk indstillet til en operation i min nakke. Jeg havde rigtig store hukommelsesvanskeligheder, og jeg var sårbar, jeg var grådlabil, og jeg var opfarende. Ikke mindst så havde jeg en fornemmelse af det her centralnervesystem, som var i alarmberedskab 24/7. Selv når jeg skulle sove, vågnede jeg løbende natten igennem hver time. Det var som om, at jeg aldrig helt kom ned i den her dybe søvn. Som om, at jeg lå og screenede hele lokalet for eventuelle farer. At der kunne være en tiger i soveværelset. Alligevel så stod jeg op næste morgen. Jeg tog på arbejde. Gør man jo. Og mine kolleger kunne jo holde til det. Og i øvrigt så ville jeg heller ikke lade mine kolleger i stikken. Men til syvende og sidst så endte det med, at jeg lod mig selv i stikken. Og i virkeligheden også alle mine nærmeste. Det er sådan, at i Danmark er det ofte symptomerne, der bliver behandlet. Det er ikke altid, vi lige kommer ind bagved og ser kernen til vores vanskeligheder. Det er også ofte sådan, at vi først får hjælp den dag, vi har opgivet, smidt håndklædet i ringen, og vi står med en sygemelding i hånden. Og det synes jeg bare er ærgerligt. Og jeg synes, det er alt for sent. Og det er også alt for store omkostninger, det har. Så derfor er mit sigte at hjælpe så mange som muligt, helst inden det når dertil, til et liv med mere glæde, mere overskud, mere indre ro og balance. Jeg ved, du kan komme ud af stress, også selvom det virker uoverskueligt og umuligt, for jeg har gjort det selv. Jeg ved, at et stresscoaching-forløb kan være den bedste investering, en øjenåbner og en livsforandrende proces. Fordi jeg har gået vejen selv, og fordi jeg har fulgt rigtig mange igennem et forløb i min praksis. Har du brug for det, og har du lyst til at høre mere, er du velkommen til at kontakte mig.